Her forleden blev vi kontaktet af en bestyrelse fra en ejerforening, hvor nogle af beboerne klager over, at deres vand, især det varme vand, når de åbner ude i håndvasken og sågar også i køkkenet, men ja, det er misfarvet. Og altså, når man ser sådan en prøve her, så sidder vi og tænker lidt, hvad er der mon i det? Og for at finde ud af det, der bruger vi altid et laboratorie, et akkrediteret laboratorie. Og forleden, da vi var på vej ud til den her ejerforening, så spurgte prøvetageren mig, om jeg egentlig var klar over, hvor mange prøver vi havde taget sammen sidste år, bare inden for vores lille område. Og han kunne så oplyse mig om, at vi havde taget 400 prøver. 400 vandprøver på et år, hvor vi er ude at hjælpe folk, fordi de søger viden om, hvad er det, der gør, at deres varme vand er så misfarvet. Og desværre er det sådan, at ofte så finder vi jo for høje kimtal, altså bakterier, og vi finder desværre også legionella, det er opkoblet sammen. Men 400 vandprøver, det er altså meget godt gået, synes jeg faktisk.